Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. There's a thin blue line, fighting back the crime, protecting me and you. With a barricade of blue, there's a thin blue line. There's a thin blue line. Altså alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille noget mere Guitar FM LSPD FR. Og i dag, der skal vi altså ud og køre på politiets motorcykel, som er Ducatien. Politiet har haft den et stykke tid, men jeg har først tænkt mig at skulle lave noget med den nu. Det er der nogen, der har spurgt om. Men lad os komme ud på patrulje, og lad os se, hvilke opgaver vi kan få. Og hvis der du kan lide den her video her, så med et like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar ned under. Husk at følge mig på Twitch, link i beskrivelsen. Lad os komme ud og se, om vi kan få nogle fede opgaver. Super fed motorcykel, som er blevet lavet af Mano. Så lad os komme ud og se, om vi kan få stoppet nogle bilister. Men den her motorcykel, altså den er super super lækker. Super super fed offroad, som politiet engang købte. Jeg kan ikke lige huske, hvilken model politiet købte i sin tid, da de skulle bruge den til bande og sådan nogle ting. Det var oprindeligt derfor, at de blev købt. Så overtog færdspolitiet de her offroadede motorcykler. Men vi kan altså se ind lidt bedre. Folk, der eventuelt kører med mobiltelefoner eller noget andet lignende. Det er altså det er altså noget. Okay. Hvad sker der her? Oh, hold da kæft, den her bil, den ryger. Jeg tror ikke, vi behøver at introducere os. Hold da kæft. Goddag, ja. Hvad laver du? Er du påvirket? Kan du lige komme ud en gang? Hold da ferie, mand. Har du noget med din navn på en gang? Jamen, hvad du sidder og laver? Du ryger du noget meget, meget fint for sådan stof engang. Okay, du tager receptpiller. Okay. Vi tager lige en narkotest, der mistænker dig for, at du har været ude at køre. Plus, at du har tændingen tændt, og motoren tændt, ikke også? Så du får lige en narkotest. Godt. Okay, i forbindelse med, at din motor er varm, plus at hele din bil er tændt, så mistænker jeg dig faktisk for, at du lige har kørt op og parkeret. Så det vil sige, at klokken den er nu 20:29, og du er anholdt sigtet for kørsel i påvirket tilstand, ikke også? Plus at vi kan se, at du har fået lidt for meget. Så du er anholdt, ikke også? Hey! Stop! Læg dig ned! Godt, der er en patrulje til assistance her. Kom, hop med lapperne. Kom. Det er godt med dig. PPT. Bravo Mike 1001. Så har vi en anholdt. Og I må gerne rekvirere en patrulje eventuelt til en anholdelse. Bravo Mike 1001. Skift. PPT. Bravo Mike 1001. Den patrulje, som kommer os til assistance ved forbigående. Overtager opgaven og kører personen ind. Bravo Mike 1001. Han er ikke visiteret. Super. Så tager vi lige nøglen fra køretøjet engang. Skal vi se, om der også er noget andet på køretøjet. PTPT. Bravo Mike 1001. Forspørgsel i EQ og i DMR. Bravo Mike 1001. Skift. Copy. Standby. Tager vi lige nogle handsker på engang. 6 Edward. Edward. King. 5. 7. 2. Plate coming back clear with no active warrants. Okay. Can I get a unit to respond to an unknown disturbance? 911 caller was unclear on details. PTPT, det er modtaget. Vi tager kig på den, vi ligner den. Vi er færdige herude og fratager nøgler. Og så er der ikke mere for os herude. Prøv mig ikke til noget. Så vi tager lige nøglerne, og så kører vi simpelthen
Hvad hedder det? Hold da kæft. Det kan jeg da godt se. Det der køretøj skal da ikke køre videre. Kan vi lige få stoppet det køretøj en gang? Den har da ikke meget olie tilbage. Hvis den fortsætter det der oliespil der. Kan du lige køre ind til siden en gang? Sådan kan du også parkere. Hej! Kan du lige vente en gang indtil vi får en patrulje til assistance og noget, ikke også? Tak. PTPT forespørgsel efter patrulje til assistance til trafikstop. Og mig til mig længe. Sluk lige bilen en gang. Jeg har lige bedt om at stive ud. Hvad du laver? Ja, fordi at hele dit køretøj lægger olie, kan du se. Kan vi lige få slukket bilen en gang? Tag lige nøglerne. Kan du ikke se det? Den lægger altså olie. PTPT, I må gerne rekvirere brand og redning også til stedet. Vi har en situation hernede, som gør, at vi er nødt til at køre videre. Og fortsætte til den anden opgave. Godt, som sagt, så må du lige vente til mine kollegaer, de er ankommet, ikke? Jeg bliver nødt til at køre videre, vi venter lige på dem, jeg kan se dem hernede. Og PTPT må være falk til opsamling af olie. Og mig til godt. Hej. Hvad hedder det? Det der er med det, det er, at der er olie langt hen ad vejen. Den der skal bare stoppes. Vil du overtage den? Tak. Så bliver vi nødt til at køre videre. To personer der er oppe at slås. Okay, vedkommende har en kniv og stukket en ned. TPT melding, så er vi fremme på stedet i Morganson ambulancekørsel 1. En person er stukket ned, en person stikker af. Og Mike Timmerly. Vi begynder førstehjælp nu her. Det er vores første prioritet. Anden prioritet, det er at finde gerningsmanden. Han løb den vej. Vi har nogle kolleger, kan jeg se, der på vej derover. Hey, TPT, vi har kolleger plus og ambulance fremme. Og mig til 0. Vi ikke overtage ham, han bløder i højre side. Prøver vi lige at få fat i. Hvad laver ham der, altså? Prøver vi lige at få fat i ham. Prøver lige at komme ned til kollegerne hernede. PTPT, vi har kontakt. Og mig kender dig. Ui. Var han til på at stikke også ned? Prøver lige at sørge for, at vi, selvom vores motorcykel er hurtig her, så prøver vi altså, så vi muligt ikke at køre dem ned, eller lave bare lige scenarier for andre i trafikken. Okay, det fik ham. PTPT, vi har kontakt. En anden hold. Og mig til 01 skift. PTPT, forspørgsel på en Takuto Korsen 7.09.2005. Og mig til 01. Godt. Kan I ikke tage ham med ind? In Little Soul. Og PTPT, så har vi en anholdt, og ambulancen kører personen, som er blevet stukket ind til hospitalet. Og vi er fat fortsat, og patruljen overtager. Og Mike Tingerly. Og I kan altså se, hvor effektivt vores arbejde er på MC'en. Fordi vi er simpelthen så mobile, vi er så hurtige. Og vi kan altså komme nogenlunde hurtigt frem i forhold til vores patruljevogne, der skal møde sig igennem al trafik osv. Ej, pænt goddag her. Har du kørekort?
Jeg troede lige, det var... Er det ikke en pistol? Det er kraftedeme en pistol. Nej. Kom, ud! Kom, ud! Ned og læg! Og petit, I må gerne komme med assistance til en... til trafikstop. Så en par våben. Og mig tænker det. Fuck, mand. Er du syg i hovedet? Hvad fanden tænker du på? Received. I'll get him in. Kan vi få nogle patruljer frem og en interslæder? Vi får lige det hele frem. Shit. Copy, we'll get him in route. In Little Soul. Fuck, mand, hvor sindssygt. PT, manden er anholdt. Våben bare mod os og patrulje fremme. Prøv mig til 0-1. Hold nu kæft, mand, hvor er det sindssygt. Du er simpelthen sindssygt, det ved du godt, ikke også? PT, må gerne rekvirere en transport til en anhold, plus at vi har fundet et par andre ting i bilen. I må gerne rekvirere en XPL-bil til pusering. Prøv mig til 0-1. Copy, I'll notify the nearest tow. Should arrive shortly. Super, den er låst. On San Andreas Avenue. Kør ind. Han skal sigte sammen der. Han er ikke helt visiteret, men vi har taget våbnet frem. Minder mig lige om, at kan I lige sporsikre det? Værsgo. Se, vi er færdige herude, og patruljen kører manden ind. Alt roligt, og fik bare kæmpe chok. Prøver mig til 0-1. Vi fortsætter vores patrulje, og vi også om vi kan finde nogle af de her personer, som ikke lige har set politiet komme kørende. Og han havde hjelm på, jeg skulle lige til at sige, at han ikke havde hjelm på. Tak for det. Skal vi se, hvem han er for en type. Hej Pinko, der er du kørekort. Grunden til, at jeg stopper dig, det er fordi du bruger dit horn altså unødigt. Jeg skal gøre dig bekendt med, at du bliver sigtet, ikke også? Liam, du bliver sigtet. Du har selvfølgelig ikke pligt til at udtale dig. Jeg skal høre, om du kan erkende, at du bliver sigtet. Du har selvfølgelig ikke pligt til at udtale dig, men... Okay. Det er bare jo næskrivet, at du ikke kan erkende det. Har du indtaget noget alkohol for nylig? Okay. Tag lige en alkoholtest, ikke også, Liam? Så du puster bare pust. Tak, skal du have. Okay, vent her et øjeblik. Så kommer vi med det kedelige papirarbejde. Godt, manden bliver sigtet. Han er selvfølgelig ikke pligt til at udtale sig uden i brug af hornet. Og det får han en bøde på. Godt, Liam. Værsgo, min ven. Så får du bøden her, og så må du fortsat en god aften. Og husk, lad være med at bruge dit horn unødigt, fordi det ender med en bøde mere, ikke også? Så lad være med det til en anden god gang, ikke? God aften. PT, Bravo Mike 1001, det er modtaget. Vi sætter kursen til stedet, og vi tager kontakt til eskorten, når vi lander. Så vi har fået en tur til en eskortekørsel, og det har der nogen, der har bestemt op på vagtcentralen, at der simpelthen kræver en politieskorte med en miker, og det er derfor, at vi sætter altså kursen derned nu. Fordi vi er simpelthen ledige også, men samtidig med det, så er vi simpelthen virkelig gode til at eskortere de her eskortekørsler og vores køretøjer frem og tilbage fra A til B. Det er også en af grundene til, at vi bliver sendt derud. Og der kommer ikke nogen. Vi kører. Betyder, så er vi lige nærmere og nærmere os stedet. Samlingen. Og mig, 10.01. Passport, tak for det.
sige, at vi har kontakt med selveste vores oppakning, og vi kører power-mating. Så vi sætter kursen, og vi kører. Hold lige tilbage en gang. Ikke også? Gider du at holde tilbage? Vi kører lige udenom her. Så vi har lige et stykke, sådan så vi ikke behøver at bruge yderligere. Så det er vores opgave er, det er for vores eskorte. Stille og roligt frem, og det er bare afsted. Okay, ma'am. Super duper. Mike 1001, så går vi venstre om til eskorten. Venstre om til eskorten. TPT, vi kører via downtown, og så kører vi rundt om. Downtown-tang. Og Mike 1001, skift. Og det er simpelthen sådan så, at vi har en tur, som ikke er ude for normalbilledet, sådan så folk de både lærer det, men også, at hvis der er nogen, der gerne vil have fat i vores vigtige pakke her, jamen så tror de ikke, at vi tager den direkte vej, eller de mistænker i hvert fald, at det er det, vi gør, men vi ender altså med at tage en helt anden vej, sådan så vi kommer frem. Vi har en efter os også, kan vi se. Og PT må gerne sætte det lange ben foran. Vi har altså nogen, der ikke ønsker, at vi kører zonen ind. Vi må gerne sende en assistance på mig til noget ind. Og det må ellers gerne ske en kørsel 1. Bløtter. PT, så vi ikke slipper af med personerne endnu, der bliver skudt. Og Martin er længt. Bløtter. Og vi har stadigvæk plus på dem. De beskyder os simpelthen. Vi skal altså også passe på vores medborgere her. Vi skal altså bare have dem ud på marken lige om lidt. Hvad med det, der bliver skudt? Pas på, kom væk. Kom væk for helvede! Kom væk med dig! Godt. Tag den der. Ah, nu kommer der to! Pas på! Fuck! Casual! Au. Få de der gerningsmænd væk! Gerningsmænd! Læg jer! Smid våbnet! Næste! Og næste anden! Kamp! Shit! Vi skal bare den der pakke væk. Au. Jeg kan godt mærke den forpustning vi har fået efter de kugler der. Blødt der. Ej, hvor sindssygt. Væk. Flyt jer. Pas på. Vi prøver lige at komme op omkring de 100 km i timen på den der. Nej, den har fået skader.
Vi skynder os at få den her pakke leveret. Det er fandme farligt, der. Vi skal have reaktionspatruljen med, som er ankomststyrker ned. On Route 68. Skides mig at køre. Bider du åbne op? Tak. Forsvind! Væk! Ja, det må man sige. Ud af bilen! Pas på! Væk! Og PTPT må gerne reparere ambulancekørsel lidt til... ...slaget flere personer afgået ved døden. Bare hvor... ...timer en skift. Hold nu ferie, mand. Ah, NKSC måske jeg skulle også en tur ud. Tusind tak, fordi du har set med på den her video her. Hvis der du kunne lide en smid, like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar nedenunder. Husk at følge mig på Twitch, link i beskrivelsen. Og så håber jeg, at I kunne lide den her sidste. Og jeg lover, det er den sidste episode med MC, inden vi går over til sne, slud og alt muligt andet. Så tusind tak, fordi du har set med, og vi ses til næste episode af LSPD FR.